Ja, vi står her og venter på, at der kommer en eller anden sælger, som vi kan snakke med. Og du, jeg tror, Rudi Spie Hansen, han kommer lige hernede, så han prøver lige at se, om jeg kan vifte ind til siden. Hej, Rudi! Der mangler jeg dig, hva'? Ja, hey, det. Hvad laver I? Vi laver sådan en lille reportage om Unicorn. Nå, en fræk film? Om Unicorn? Nej, det er så fræk, at den vil jeg selv ikke blive, hva'? Er det reklamefilm? Hvad er det for kobær? Det har jeg hørt før. Den går ikke. Her kan vi så sige, at vi mænd er ret i støbning. Ja, det var en, jeg lige fandt på. Ja. Koster penge, den der til ledelsen. Super. Jeg vil gerne have en kommentar om, hvordan det er arbejde her. Ja, det vil jeg da godt få. Det er super. Hvem er jeg? Jeg er supersælger. Hvorfor er jeg supersælger? Det er fordi, jeg kan sælge sand i Sahara. Og ved du hvad med betongen? Betongen, den sælger sig selv, som jeg plejer at sige, ikke? For vi mænd er ret i støbning. Derfor sælger den sig selv. Ja. Det er super. Ja. Betonstyrke C20. God til fundamenter. Ja. Betonstyrke C40. Aggressiv. God til altaner. Yes. Kan alle varebetegnelser? Nå, det er varebetegnelser. Ja, ved du hvad, jeg tror, det er fint. Jeg er egentlig sådan mere interesseret i at høre... Hvordan har det her? Ikke særlig godt har hovedpine. Hvorfor er det? Det ved jeg ikke. Nej. Hvad så? Vil du vide mere? Nej, ved du hvad, jeg har også travlt. Jeg skal ud og bygge en ny støvbælsbro. Ja. For jeg byggede den sidste. Hvor lang tid tog det ved jeg ikke. Men det trækker ud. Super, kan I holde jer mundre? Okay. Ja. Det her byen, det kommer også til at tage tid. Det står jeg også for. Kan I holde jer? Hygge? Ja. Og så er nu for, at den film ikke bliver for fræk, lille pige. Super. Ja. Så tror jeg nok, så kørte han vist. Nå, men det var et lille indblik i nogle af Unicorn-medarbejdernes hverdag. Og uden dem, så ville virksomheden jo ikke være det, den er. Men hvad må ledelsen mener? Jeg tror lige, jeg vil prøve at ringe til Ole Nørklidt og høre, hvad han siger. Ole? Er det dig? Hej. Kunne du ikke tænke dig at komme op på scenen og sige et par ord? Okay. Velkommen til Ole Nørklidt. Hej.